Dag. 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 Prøv lige at vente lidt. Jeg tror, jeg så et name. Hvad? Jeg tror, jeg så et name. Velkommen tilbage. Ja, velkommen tilbage. Og lige det herovre, det ligger. Det er godt. Nu skal jeg lige forklare. Skal vi ikke lige forklare, hvad der skete før? Jo. Han døde før. Hvad? Hvad skal jeg have? Gearet og sværet. Skal jeg tage det? Ja, det er dit. Han døde før. Og jeg var rigtig tæt på at dø, men jeg havde heldigvis golden apples, som jeg kun har 3 til. Fuck, jeg har 3 tilbage. 12. Nå. Ja. Og så... Var kun 3? Ja. Fuck, hvor nasty. Han lige pludselig kom jo ud med alle sine gearbs. Og flækker mig. Så jeg overvejer faktisk lidt, om vi ikke skal sælge noget fucking ice. Nej, vores ice, det er jo også et af... Hey, det her ice, det kan da ikke smelte, kan det? Nej. Skal vi ikke lave vores home af det her ice? Home? Ja, så vores smule og sådan noget. Hvorfor det? Fordi vi elsker det. Nej, sgu da. Jeg elsker det. Det er dumt. Det er fucking nemt at springe igennem. Må jeg så få det? Ja. Må det godt. Der er kraftigt med en tip her. Hvem? Hvem? Hvem er det? En anden bare jæse. Ja, så. Jose 2014. Nå, ham. Nej, ham tager vi ikke imod. Jeg er tæt gaming igen. Nope. Fordi jeg blev venlig. Gider det godt join faction? Kan du godt join? Så inviterer mig lige igen, fordi du recruitede lige. Har vi ikke noget med? Jeg har brug for noget med. Nå med? Ja, Jeg har med. Ja, med. Ja, det er brug for noget med. Jeg har kastet bag dig. Og du skat med. Jeg joinede Unicorn. Kan. Space Unicorn. Ej. Okay, hvor meget F-power har vi, Ollie? Fuck, vi mistede lige meget. Hallo, jeg tænker nok lige, vi gør sådan her. F-auto. Nej, jeg gør det. Okay, spasser. Claim af. Fy for helvede, hvor nasty. Hvad? Så kom der bare det der pis. Andreas Bob, One Jump, World, og så var det der. Okay, måske. Er det bare rundt om vores hus, vi skal claim det, eller hvad? 41.172. Hvad? Jamen, generelt bare huset. Ja, sådan der. Så er vores hus claimet. Jos. Jos. Jeg claimer også lidt den her gang. Sådan der. Det er bare one jump for arbejde. Det her, det skal jeg lige lukkes af. Det skal lige lukkes af. Det pisse, der giver jeg. Så tænker jeg da også lige, jeg skal. Eller så kan man lige lave sådan en lille... Ej, er du glad, at vi skal lave sådan en hemmelig udgang af flugtvej? Nej. Må jeg godt få mit egen lille hjørne herovre? Jo. Hvor jeg kan sidde og lave yoga? Nej. Nej, jeg vil ikke lave yoga, men... Må jeg godt få mit egen lille hjørne herovre? Ja, det gør det bare. Så jeg må godt bygge en mur. Ja. Mur? Ja. Kan du ikke bare bygge dig ind? Jamen, kan du ikke lige fjerne? Nej, vi har ikke nogen pickaxe. Nå, det skulle du på grund af nakket din. Så. Okay. Du skal bare F-claim, når det er, du kommer til stedet, der ikke claim. F-claim. O. Og så er vi enige om, det her det er et sted kun for mig, ikke? Ej, vi må godt gå ind i hinandens steder. Men hallo. Okay, men vi må ikke kigge i hinandens ting, okay? Jo, vi må bare ikke tage noget, medmindre vi får lov. Sorry for pressure. I just fought for you. You should feel better and burn the hole. Yeah. This is like... Nej, ikke noget. Kan du ikke lige komme ind til mig? Jo, ja. Er der nogle blocks her, der ikke er små ved dig? Nope. Okay. Goodie. Men hvad laver du der? Hvor? Der. Herinde? Ja. Det er sådan, som du laver. Altså, dit egen rum? Ja. Hvad fuck? Hvad? Fedt.
Hvad mener du? Det er fedt. Hvorfor det? Vi alle har en gang brug for at lære sig alt det der. Ej, hvor nøjeren. Hvad? Jeg satte sådan et stykke stone, ikke? Mhm. Og så blev det forvandlet til gravel. Nej, hvor nøjeren. Jeg overvejer sådan lidt at bygge et tip place. Stupid ass bitch. For everyone that been on the person take please tell us on the this thing is. Det skal ikke være noget særligt. Så jeg skulle lige lave det der. Jo. Alt det skal bruge nogle trapper og sådan noget. Okay, Andreas, der er nogle blocks, jeg ikke kan smadre. Er du så kan man smadre dem? Ja, 2 sekunder. Jeg skal lige claim herude også. Så er der sådan nogle blocks, jeg ikke tror, jeg smadrer. Nej. Okay. Hvordan har du fået dem der? Det er andesite. Hvordan laver man? 2 sekunder. Jeg følte det, da han begyndte at mishandle mig. Hvem? Nej, Hvad er det? det vil sige. Mm. Der er en blok lige her. Lige her. Og jeg har seriøst brug for hjælp. Jeg skal nok komme ind. Okay. You got the flash. Okay, der er fucking mange blocks, jeg ikke kan se. Nitteren. Hvad fanden laver man andet side? Nej, nu har jeg smadret det. Hvordan laver man andet? Du skal lige claim dig inden for helvede. Hvordan laver man det der andet side? Du skal bruge sådan noget der. Og det gav du mig to stykker af. Ja. 26 mere. Hvordan er det? Jeg kaster det. Kom ind. Vi ses næste gang. Hej hej.